Jeg var 12 år første gang, og så kom vi til en fest, hvor at dem, der var der, de var en del af det, og der skete der en masse indblanding af stoffer. Og til sidst, da man ingen arbejde havde, og man havde mistet det meste af sine venner, så kunne jeg godt se, at det var ved at gå rundt i galt. Det var lidt forskelligt. Hvis jeg havde penge, så tog jeg rigtig meget. Men jeg kunne altid skaffe stoffer, altid. Der var et tidspunkt i mit misbrug af stoffer, hvor jeg ikke tog noget. Jeg var altid skæv, altid. Jeg snakker ikke lidt mere. Jeg mistede alt det sociale fra mine forældre, da jeg begyndte at gøre det, fordi jeg havde. Og når man er misbruger, så låner man for det meste en masse penge, og så går der renter på. Og til sidst så løber det bare alt for hurtigt op. Jeg brækkede min arm, og jeg blev næsten holdt for gidsel. Jeg har en masse brandmærker på mine ben, og